Efter afspærringen af Tingbjerg tidligere på dagen, er masser hans patrulje klar til nye opgaver. Vi får en melding om, at der er sket et færdselsuheld nede på Vasbygade, hvor der er en bil, der har påkørt en kvindelig cyklist. Og derefter så er bilen rundkørt fra stedet, altså kørt væk fra stedet i høj hastighed. Der er på et tidspunkt en patrulje, der ligger lige i nærheden, som får visuel kontakt til den her bil, som er på vej væk fra stedet i høj hastighed. Og det er i sådan en situation, hvor man smider alt, man har i hænderne for at først og fremmest hjælpe de kolleger, som har brug for at fange ham med banditten her. Og så for, også fordi, at vi synes, at det er selvfølgelig alvorligt, at man stikker af fra politiet. Vi skal til venstre nu, ikke? Følg undervognen. Vi bliver nødt til, i modsætning til gerningsmanden, at tage højde for andre trafikanter på vejene og færdselsregler osv., så vi kan ikke bare blæse over røde lys med 200 i timen. Vi bliver nødt til at tænke på alles sikkerhed i det her. Og det er en hvid bimmer. Vi får en melding om, at det er en nyere BMW, en hvid nyere BMW M3, og altså, hvis man har en lille smule forstand på biler, så ved man, at det er en racerbil i en almindelig bils forklædning, så den er meget, meget hurtig den bil. Alle disponible patruljer er sat ind i jagten på flugtbilisten, så også Søren og Kim fra hundepatruljen deltager i eftersættelsen. Du skal ned og spærre herovre, Kim, og være på her. Den kører os derovre. Kører det over, gør den ikke det? Det er sats, men sidst kørte den sydover. Og skal en sige, at man fortsætter ud af passeret Sydhavns plads, og det er ud af Skandiagade og videre Sydhavns gade mod Amager? Yes, den kommer her. Søren og Kim satser på, at BMW'en dukker op i en motorvejssammenflætning på Amager og lægger sig på lur. Oscar 1 siger, at vi har en patrulje tættere på toilet til 32. Det må være dig. Kan du se ham? Kommer der lige om lidt. Jeg fortsætter vejlæst, jeg har mistet kontakten. Jeg kan se, at Hotel 1 ligger her. Det er Amager motorvejen udadgående, vi eftersætter. Hotel 1 skifter. Hvad små det at kigge? Da vi er godt op i far, så er der en bilist, der misfortolker og trækker ind i en foran, og så er vi nødt til at bremse og undvige. BMW'en kører op imod 300 km i timen og forsvinder af syne. Håbet er nu, at det lykkes en anden patrulje at opsnappe den. Jeg ved at havnevej hotel 1 skifte. En kvindelig cyklist er blevet kørt ned af en flugtbilist, og et stort antal patruljer deltager nu i jagten på en hvid BMW, som kører op imod 300 km i timen på Amager Motorvejen. Høj, det er Amager Motorvejen udadgående, vi eftersætter. Hotel 1 skifter. Hvad spurgte jeg, Kim? Psykopat, mand. Søren og Kim fra hundepatruljen fik kontakt med bilen, men tabte hurtigt den hensynsløse bilist af syne igen. Det er fordi, den er M3, så kan vi ikke følge med. Hos kollegaen Mads fra politiets specialgruppe kommer der nye informationer over radioen. Hvor er det, vi kan se noget derovre? Han skulle være på vej modsat. Og jeg holder øje derovre. Der kommer han. Der var han. Så skal vi retur. Op, vend rundt og ned igen. På et tidspunkt under den her eftersættelse, der ser vi så gerningsmanden, han kører i den modsatte vejbane. Altså den kan han køre ind mod byen igen. Og der ligger vi så over i det udadgående spor, og der har vi lige et autoværn, som gør, at vi ikke kan komme på tværs. Yes, godt set det. Campingvognen. Jamen han sagde, at Oscar 1 havde set dem køre mod Sydhavns plads. Jeg spurgte, han ikke kan lave noget. Der er på et tidspunkt nogen, som har været smarte og lægge nogle sømmåtter ud på vejen derude, for at få, hvis gerningsmanden kører den vej, så punkterer vi hjulene på hans bil, og så kan han ikke køre mere. Stingerspikes, det er en sømmåtte, som man kan kaste ud på vejen, og så ved hjælp af nogle hule metalrør, så punkterer vi dækkene på bilen i løbet af meget, meget kort tid. Det er lidt vigtigt, at de andre kolleger de lige trækker sømmåtten ind, sådan så vi ikke kører over og punkterer patruljevognen, fordi så er vi sat ud at spille. Alle til køretøjerne ligger omkring afkørslerne fra Fæls og retning ud mod lufthavnen. Tallet på 15 er ikke sikker på, om han kan være kørt fra der, så rundt det er området omkring afkørslerne fra Fields afkørsel 19. Han kunne køre ind på Fields, faktisk. Det er ikke så ind i parkeringskælderen af Fields. Og så bliver han filmet, det gør han nok ikke. Det er jo oplagt, der er en masse biler derinde. Jeg ved ikke,
Samtidig så slipper de fra os, og sådan er det. Altså, vi skal hele tiden, som sagt, huske at tænke på de andre sikkerhed også. Så vi kører ikke efter banditterne der for enhver pris. Utility umiddelbart ikke er valgt. Vores patrulje, der kørte efter først, jeg siger, det vidne, der havde taget sig op, det er umiddelbart ikke behov for ambulance eller noget. På et tidspunkt får vi så at vide, at det er ikke så alvorligt med hende cyklisten, og hun har selv været i stand til at tage en taxa ind til skadestuen på Frederiksberg. Men ikke desto mindre, så fortsætter vi stadigvæk den her eftersættelse. Jamen, er man ikke dum at køre ind her med alt det overvågning der? Ja, så er det heller ikke nødvendigvis, fordi det er de skarpeste kæmpe skuffen, der gør sådan noget. Den her biljagt, om man vil, den ender med, at vi mister ham, gerningsmanden. Han kører fra os. Køretøjet det er svensk indregistreret, så vi tænker også straks på, at han vil gerne tilbage til Sverige. Og rigtig nok, så sætter han kursen ud mod Sverige. Men løbet er ikke helt kørt for os, fordi vi har hans nummerplade, og så kan han ikke gemme sig. Patruljevognen er ude. Han har kørt af ved Tornby op eller ved lufthavnen, og så er han bare ned i en små gader og så bare væk. Det er ikke noget, jeg lægger søvnløs over om natten. Vi får ham en anden gang.